Tænk på dine tanker, om daggry og aftens tusmørke, om stilhed efter stormen og en regnbue efter regnen, om den kolde måne og brændende sol, om stjernerne på himlen og på det, som venter på dig. Tænk også på dem, der gav alt fra sig, for dig og til dig. Tænk på Pindstrup. I løbet af 1920'erne var der opstået en helt lille koloni af ca. 70 fastboende polakker i området ved Pindstrup. De fleste af dem arbejdede i tørvemosen for Pindstrup Mosebrug. Der opstod en idé om at oprette en polsk forening. Det skete den 1. maj 1929, den polske forening i Danmark i Pindstrup-området. Foreningen blev tilsluttet den polske hovedforening i Danmark og havde 41 medlemmer i 1938. Denne lokale forening tog initiativet til at bygge en katolsk kirke i Pindstrup. Man indsamlede og lånte 6.000-8.000 kroner, og direktør Johannes Lacour, Pindstrup Mosebrug, skænkede tømmer til at bygge kirken af. I deres sparsomme fritid byggede polakkerne en trækirke på en grund i Ringsø, tæt ved Pindstrup. Kirken måler 7x11 meter og havde 50 sædepladser. Inventaret var blevet skænket forskellige steder fra. Alteret kom fra Sankt Josefs søstrene på Frederiksberg, kommunionsbænken fra Stenosgade, kirkebænkene fra biskop Brems, og et harmonium blev skænket af et polsk menighedsmedlem fra Aarhus. Allerede i foråret 1930 stod den prunkløse trækirke Sankt Michaels Kapel færdig, og anden påskedag, 21. april samme år, blev den indviet under en høj messe med første kommunion og mange gæster udefra. Stedet var velvalgt for en katolsk kirke, i det der inden for en radius af 20 km boede omkring 200 polakker, som kunne komme derhen uden de helt store problemer. Ikke langt fra kirken boede en del af polakkerne i nogle mindre huse, som det også var tilfældet flere andre steder i landet i forbindelse med større arbejdspladser. I begyndelsen var der messe hver fjerde søndag i måneden, men også undervisning og aftenandagt hver fredag aften. Optimismen var stor i anledning af kirkebyggeriet. Året efter lufter sognepræsten i Aarhus, Pater Koch, en tanke om, at det kan ikke vare længe, så har de egen præst med skole og præstegård. Der blev gjort meget for at samle en fast menighed. Allerede året efter blev der holdt missionsuge og afholdt Kristi Legemsfest med en procession, som gik ad en lang vej mellem marker og huse. Fra 1934 var der messe 2 gange om måneden og andagt om eftermiddagen. Den polske foreningens mere selskabelige og kulturelle aktiviteter gik hånd i hånd med det kirkelige arbejde. Foreningen var meget aktiv i 1930'erne, men måtte indstille sit arbejde under krigen. Thank you.
begyndelsen hørte menigheden i Pinstrup under Randers katolske sogn, men det er hele tiden blevet betjent af præster fra Aarhus, som havde flere ressourcer. Pater Lønskov, som kunne polsk, var især meget afholdt. En stor kirkelig fest fandt sted i Pinstrup den 6. juni 1937, hvor der i forbindelse med Kristi Læmesfesten blev indviet en fane, som den lokale polske forening havde anskaffet fra Polen. På den ene side er der et billede af Maria med Jesusbarnet, omgivet af teksten "Polens kronede dronning, bed for os". På den anden side er der et billede af den polske ørn med teksten "Ær dit fædreland". Fanen blev anvendt på festdage indtil besættelsen, hvor den blev skjult af familien Jelek. For mange år siden besluttede Felix Møller Jelek enhændigt at deponere fanen i Kulturhistorisk Museum i Randers. Ved 50-årsfesten for Sankt Michaels Kapel i 1980 og ved 100-årsjubilæet i 1993 for ankomsten af de første polske landarbejdere, var fanen til stede i Pinstrup. I 1987 blev der opført et menighedshus, Sankt Michaels hus, ved siden af Sankt Michaels kapel, som ved indvielsen af biskop Markussen blev ombenævnt til kirke i stedet for kapel. Indvielsen fandt sted den 29. september, ærkeenglenes fest, heriblandt Sankt Michael. Dette menighedshus anvendes blandt andet til kirkekaffe og møder. I 1993 var 100-året for ankomsten af de første polske landarbejdere til Danmark. Jubilæet blev fejret ved dansk-polske katolske fester, blandt andet i København, Aalborg og Pinstrup. Den 9. maj 1993 fejredes en pontifikalmesse med ærkebiskoppen fra Wroclaw, kardinal Henryk Gulbinowicz. Der var flere hundrede deltagere, heriblandt mange med polske forfædre. I festen deltog også mange gæster fra amt og kommune, samt en delegation af borgmestre fra Polen. I dag består menigheden af et mindre antal danskere, polakker, tamiler og folk med polske rødder. Slår man op i telefonbogen for Pinstrup og omegn, finder man dog stadigvæk navne som Sliwa, Hasiak, Babis, Suek, Kot, Jaja, Has og Mielek. Deres forfædre var de oprindelige indvandrere, som i 1930 ville have en kirke, og som fik den bygget. Det var pater Herbert Krafczyks initiativ i 1999 at genopleve valgfarten til Pinstrup. Stævnet finder sted den sidste lørdag i august, så tæt som muligt på festen for og fruer af Tjenesterhova, 26. august. På denne dag mødes mange polakker og efterkommere af de indvandrede polakker for at fejre deres fælles rødder og mindes dem, der gik forud.
Der er messe med biskoppen, spisning, eventuel optræden, samvær, kaffe og afsluttende andagt. Der deltager normalt 50-100 personer.